Ja, altså 2004, nu kan vi tale om cykelløb, man kører med kramper og brækker arme og ben, og det var sig selv vældig hårdt selvfølgelig at køre en bjergetap med kramper i arme og ben og i ryggen og så videre. Jeg tror i hvert fald, at jeg har haft omkring 15 brud, altså fra kraniebrud til benbrud og hvad man ellers brækker som cykelrytter. Det var også hårdt noget af det. Det kunne også være hårdt, at man skulle til Mallorca rundt, når konen lå på hospitalet. Men mod for konstateret kræft, der var ikke noget. Det var en ferietur. At være professionel cykelrytter, det var ingenting. Altså, det var de største skrækhistorier, det var ikke nogen. Det kunne ikke sammenligne med den historie, der fik konstateret tarmkræft. Og så alt det, der fulgte med bagefter, det var det minder om en eller anden, hvad kalder man det, horrorfilm. Man var lige pludselig blevet hovedpersonen i, og man kunne simpelthen ikke slippe ud af den. Det var jeg følte mig som, jeg blev næsten hyperaktiv, så sov jeg 4-5 timer om natten, og vågnede med sæt klokken 5 om morgenen, hvor så kunne jeg nive mig selv i armen, fysisk nive mig selv. Jeg slog armen ind i væggen og sagde, det er en drøm det her, det er simpelthen en drøm, jeg skal ud af. Og det var virkeligheden, så hele ventetiden med at få konstateret tarmkræft, blive scannet, der gik så 14 dage på det tidspunkt, og blodprøver og så videre. Og så finde ud af, om der var metastase, hvor meget det havde bredt sig. Ja, det var lang tid. Det var, i starten havde jeg sagt til kirurgen Per Wille, at sådan en procent, der er sådan, han behøver ikke fortælle mig så meget. Jeg har sagt, lad mig rode lidt rundt i uvidenhedens mudderpøl, hvor jeg ikke får mange informationer. Jeg kan mærke, at jeg er allerede forvirret nok. Og han ligger så på sådan en kørselsplan. Han sidder og spørger, hvor meget jeg har at vide og ikke har at vide, og selvfølgelig er det bare overhovedet, jeg vil ikke have at vide mine overlevelseschancer. Der er det sådan, der det er lidt nemmere at lyve over for sig selv, tænker jeg i starten, det er nok ikke så farligt, det skal nok gå sådan. Ja, det gik jeg troede et par dage ind til min bror Lars, og vi skulle være til kun samme dag, for konstateret kommer han hjem til mig, Lars, og vi skulle til den her koncert, hvor det faldt kun nær Darkness. Jeg så sagde, jamen, Lars, jeg har lige fået konstateret tarmkræft. Jeg har simpelthen ikke lyst til at tage koncert i aften. Og min bror Lars, han reagerer på den måde. Han siger, det er også typisk dig, siger han. Du fejler jo altid et eller andet. Du er altid brækket et eller andet, og har gips på, eller ondt i knæet, eller i ryggen, eller sår. Og så gik han til koncert. Og det virkede sådan lidt, så tænkte jeg, hvad har du egentlig ret? Jeg kommer helt sindssygt til skade jo. Jeg har haft ondt et sted hele mit liv. Der har altså ikke været mange måneder, hvor jeg ikke har haft et eller andet sår eller styrt, hvor jeg ikke har ondt, og det er nok en del af det. Det skal nok gå. Så kommer Lars tilbage så til næste dag, så på hospitalet kommer Lars så derover, og så græder han. Så siger, hvad nu Lars? Jamen han har været med sin kammersjuk til koncerten der, og hans far han var så død af det. Af tarmkræft. Så han har gået hjem og så googlet det af tarmkræft, og han siger, og tænk en gang, siger han, du har kun 47% chance for at overleve. Og så blev jeg nervøs. Selvfølgelig, fordi jeg har sagt, tak for oplysningen, Lars. Det vidste jeg faktisk ikke. Så der gik 14 dage, der fik man lov til at tænke sit liv igennem. For alvor. Og der lærer man så, hvad man sætter pris på her i livet, og hvad der måske ikke er så vigtigt. Med hensyn til hele ens livssyn efter sygdommen, der er folk, de forandrer sig, det er der ikke nogen smule om, men folk, der ikke har haft det inde på livet, de skal også bare være tilfredse og er glade for det. Men hvordan reagerer du? Fordi altså, der er mange, der er utrolig autoritetstro og bare tænker, nå, nu har jeg fået konstateret kræft, nu skal jeg igennem et behandlingsforløb, og jeg kan ikke selv gøre noget. Hvordan havde du det? Jeg havde på samme måde. Jeg tænkte, nå, nu har jeg fået kræft, nu skal jeg igennem et behandlingsforløb. Heldigvis så havde jeg meget, hvad skal jeg sige, ressourcestærk omgangskreds. Bror Kelvin. Og da han fandt ud af det, så kom han så over. Og han bor i Sverige, han kom så over og sagde,
tage sig ind i situationen, læste sig også om tarmkræft og alle de her ting med frit sygehusvalg osv. Bedste kirurger, bedste læger osv. Nu var det lige pludselig ens liv, der handlede om. For mit vedkommende, der er sygehusvæsenet, det fungerede glimrende. Og måske også med lidt hjælp fra, skal jeg ikke kunne sige nu, fra min lillebror Kelvin, der satte sig ind i systemet, der fandt ud af, hvor de bedste behandlinger former var, de bedste kirurger var. Man kan næsten sige sig selv, der er jo nok forskel på en kirurg, der laver 850 tarmkræftoperationer, og så måske en, der laver 20. Hvor vil man selv den dag, man får tarmkræft? Så man bliver selv så forvirret, når man får konstateret sygdommen. Det tror jeg ikke, man kan helt kan overskue. Man er så autoritetstro, at man tænker, jamen det er hospitalet, alt hvad de gør, det er rigtigt. Sygehusvæsenet. Og der tror jeg godt, at det vil være godt råd, man skal alliere sig med nogle ressourcestærke folk, der kan lave alle de der ting. Nogen, der er tæt på en, eller måske en god ven, der er tæt på en, der kan hjælpe en med at lige guide en igennem hele systemet, og man ikke ryger på for lange ventelister, og man kommer til. Måske kan det være nødvendigt, at man kører op og slår i bordet med jævne mellemrum. Men jeg tænker også på din, når du er sådan en fighter-type, og den her stædighed, og den her, nu kæmper jeg fra ende til anden, var der noget der, du oplevede, altså hvor du kunne hente nogle ressourcer i det? Hvorvidt at med hensyn til ressourcer eller ej, og hvordan man reagerede på det, der må jeg nok erkende bagefter, at til trods for, at jeg kunne køre med brækket kravben, og også ribben og haleben, og hvad jeg skulle cykeløbe med, så vedrørende kræft og det her skulle dø, der må jeg nok erkende, der var lidt en tødstreng. Jeg tog mig et stykke tid at kende det, men altså, det var, så vil jeg se på andre folk, specielt kvinder, hvordan de reagerede. Jeg har set kvinder, som der skal få at vide, at de skal dø. De sætter sig ned, de skriver bøger, dagbøger til deres børn, klister bedler ind til deres børn. Og de, hvad skal man sige, de altså, de møder deres skæbne med sådan en, hvad skal man, med den her stolthed, stoltheden med en form for ære, som jeg i hvert fald ikke havde. Jeg var nærmest skræmt for sans og samling, da det ramte mig, og min logiske første logiske reaktion, det var 47%, når det kommer så langt, jeg skal på hospice, så skyder jeg mig selv. Jeg kommer ikke på hospice, det kan jeg garantere for. Jeg kommer ikke til at ligge og dø på et hospice. Det var noget for gamle koner, og bare ikke for gamle cykelrytter, og hvad det hedder. Det var forfærdelige gangplader. Altså, hvor alle de der ting, der skete oven i ens hoved, hvor jeg havde en idé om, jeg skulle være sådan lidt vikingagtig, og ikke vise, at jeg var bange over for nogen som helst. Og det gik så også meget fint. Så var jeg, havde forladt den her verden, så skulle folk nok have sagt, at jeg havde taget det så med en folk, det kan jeg garantere for, men sandheden var jo, at jeg var skræmt for livets sanser. Så var jeg gået i graven med hele den der, med hele frygten. Og hvordan du kommer igennem behandlingsforløbet og kommer ud på den anden side, og hvordan er livet så? Ej, det går jo stille og roligt, altså med hele for forhandlingsforløbet, og noget af det interessante, der skete undervejs, det var Peter Pihl, der var journalist, en af mine gode venner. Han har sagt til mig, han var en af de første, jeg sagde det til. Han siger, begynd at gøre notater. Gør notater hele vejen. Så hver gang der kommer små episoder, noterer dem ned. Og så efter 5 år, så havde jeg den her notebook på telefonen, der havde jeg 400 notater med episoder, der var sket undervejs. Det kan være ligegyldigheder, interessante ting, pussy ting, som der skete undervejs. Hvor jeg kommer ind til kontrol. Radiologen Kenneth, han sidder der, og
man ligger ned en halv time, så skal man have kontrastvæske ind, og det er jo radioaktivt. Og de der små ting, der sker, hvor han så kommer ind med rullebord, ligesom en termokande, og han suger det her op i sprøjten, man skal have en sprøjte. Han er faktisk pakket ind, som om han er sådan... han er på barsebæk et eller andet, og han siger, hvis jeg spilder noget der på gulvet, så skal vi lukke hele stuen, det er radioaktivt. Men du skal lige have 10 ml ind i åren. Og så inden han sprøjter ind, så siger han, er du allergisk over for noget? Og hele det der komiske i det også, hvor man kan forestille sig, det der, du sprøjter ind i mig, der er radioaktivt, men altså, det er udover så er pollenallergi. Så er de der små episoder, der havde noteret næsten 400 episoder, og så skrev en bog om det bagefter, i starten, lang tid efter, jeg faktisk selv en dag i dag, der tænkte jeg, det er der ikke nogen, der gider læse om. I starten så tænkte jeg, nu, fint nok, så hvis jeg skriver en bog, så skal det være sådan lidt, lidt jægersoldatsagtigt med min sejr over kræften og et eller andet. Og det var da også lige ved at blive, tror jeg, det godt kunne have blevet. Så indtil jeg læste de her notater, der tænkte jeg, ej, da kæft, hvor var jeg bange. Og i virkeligheden lidt af en tøvestreng. Ej, jeg vidste ikke, at man kunne blive så bange. Altså, hvor er jeg? Ikke sådan den frygt, men lad os sige på den måde, så lidt lyst til ikke at leve mere. Altså, man bliver fuldstændig klar over de ting, man sætter pris på i hverdagen. Nu var jeg til at tale med en del af kræftsyge folk, og de fleste de siger det samme. Man får sådan en, når man skal så forlade den her verden, eller hvad tror man skal. Når man bliver mest... når man taber mod nogle gange. Så de der ting, man sætter mest pris på, og som jeg siger, for mit vedkommende, jeg tænkte, hvis jeg forlader den her verden, hvad kommer jeg til at savne? Det, jeg satte allermest pris på, det var faktisk at fodre ænder i Frederiksberg have med min søn. Der var de der 7-8 måneder, hvor han lige begyndte at lære at grine der. Så når jeg kastede brød ud efter ænderne, så grinede han som en flækket træsko. Ikke? Det var fantastisk. Så gik vi nogle ture nogle gange i Frederiksberg have, og jeg fodrede ind og der, og jeg tænkte på, at hvis jeg dør nu, hvad er det bedste, jeg prøvede nogensinde i mit liv? Det fodrede ind i Frederiksberg have med min søn. Jeg kunne ikke sige noget bedre. Det var ikke Tour de France eller cykelløb. Altså, det var ikke engang top 10. Det andet, det var at drikke en kop te hjemme i køkkenet. Vi løber om onsdagen på Frederiksberg. Jeg har et par venner, de lokale. Der løb vi en tur, og det var det bedste, jeg vidste. Og så når man sidder sådan og tænker over den der liste der bagefter, man sidder og skriver ned, hvad er det bedste, jeg ved her i livet, så har man måske 10 punkter. Og det pudsige ved det er, at der er ikke noget af det, der koster penge. Der er ikke nogen, der siger, det var mit store hus, det var min store bil, det var din eller datten. Størstedelen af det koster ikke en bukket 5 øre. Og der tror jeg på den, lige på den konto, der bliver man lidt klogere menneske bagefter. Jeg kan huske, at jeg havde en ven, der skulle gifte sig for ganske nylig. Og let og udholdeligt, kan man også sige, set i bagspejlet bagefter. Eller måske en eksven. Og han fortalte mig så også, at det var da åbenbart lidt prestige i, jo flere jo bedre. Der havde været 180 mennesker til deres bryllup. Sådan, hold da kæft, du populær mange venner. Og der kan man så spare til lidt spidst igen. Jeg siger, jeg blev også gift sidste år. Vi var kun 8. Og på den måde, der er det hele det vender sig oven i et hoved, man sætter fri som andre ting. Hvordan kan andre lære af det? Altså netop det her med, prøv at få styr på dine værdier, hvad er vigtigt for dig? Det er det samme igen, jeg har ikke behov for at lære andre. Altså hvis folk de har det godt med at lave en fest til 180 mennesker, så skal jeg tro også, man skal sætte pris på det. Jeg siger heller ikke, man er noget bedre menneske, fordi man overlever kræft, og man sætter pris på nogle andre ting overhovedet. Altså ikke noget behov for at gå og prædike for folk, at man skal kåre det hele ned og sortere ud i sin vennegruppe eller noget. Det kommer automatisk, og så det er ikke sådan, jeg har lyst til at gå rundt og prøve at belære folk om, hvordan de skal leve deres liv. Det tror jeg faktisk, at de selv er bedst til. Men er du glad for at have fået den erkendelse, kan man sige, selvom det var en hård måde at få den på? Det har taget mig 6-7 år. Jeg er næsten ved at bilde mig selv ind, er jeg glad for det. Jeg har været igennem det. Men sandheden er jo, at jeg kan ikke huske det. Jeg kan ikke huske, hvordan det var før, jeg ikke havde sygdommen. Hvad skal vi sige? Jeg frygter den selvfølgelig stadig. Der går ikke en dag, uden at tænke over det.
som de bedste psykologer, jeg har haft, det har måske været sygeplejerskerne. Hun sagde, Gitte, hun sagde på et tidspunkt, at dine venner, de opfatter det her som, du har haft influenza. Du glemmer dig aldrig nogensinde. Og det har hun ret i. Så på den måde, der minder det mig om dagligt, hvor godt jeg har det. Når jeg ser mine børn cykeløbende, vi vinder, vi taber. Ja, det skal bare cykeløbe. Det, selvfølgelig er vi der for at vinde, men det spoler ikke en hverdag mere. Altså, vi gør alt, hvad vi kan for at vinde, for at få de bedste cykelrytter. Men det er ikke så på den måde mit kalde liv. Det er ikke sådan, jeg går og bliver deprimeret over, når det går dårligt ind med vores cykelhold, hvad det også gør med jævne mellemrum. Der var på et tidspunkt, jeg sendte en del kræftsyge og besøgte familierne og så videre på hospitalet nogle gange besøg dem. Og så var nogen, der siger, ej, var du flink, du gider se kræftsyge og hjælpe dem og så videre. Og en del af sandheden, det er så også, at når jeg ser de her folk, så bliver jeg altid mindet om også, hvor godt jeg selv har det. Jeg ikke selv ligger i sengen. Og mange af dem, de ved jo, de ved ikke, hvad der sker. De ved ikke, om de overlever. Nogle af dem får at vide, at de skal dø. Jeg kan garantere for, når man så forlader sådan et hospital, så har man det godt. Og det tror jeg sådan er en form for lommepsykologi. Hvis man har det lidt dårligt, og man er tvivl om noget, så skal man se nogen, der har det værre. Og så er man så glad bagefter. Det lyder måske makabert, men det tror jeg faktisk er virkeligheden. Og for et par dage siden, der så jeg så dokumentarfilm, der hedder Flødeskumsfronten, om krigen i Danmark i den verdenskrig, hvis man kan kalde den sådan. Og der var så et interview med en af de tyske soldater, der var så, da tyskerne havde kapituleret, var skulle hjem eller tilbage over grænsen. Han var så ind i Belgien, og han havde ikke noget land mere og kom hjem til Tyskland. Hele hans by var sådan set bombet væk, og han havde også været, altså hans familie var væk, og været så nedtrykt over hele krigen og hvad der var sket. Men så sker der det her, så ser han en også en krigsfange, en polak, der sidder der, der har mistet begge arme og blev blind. Og det minder ham så også om, hvor godt han faktisk havde det, han stadigvæk var i live, og han havde chancen for at starte et nyt liv. Og det tror jeg, nogle gange det sker med en selv. Igen, hvor makabert det kan lyde, når man besøgte nogen, der er meget syge på hospitalerne, når man så kommer ud og sætter sig i bilen, så tænker man, hold da kæft, sømand, det var ikke noget brugt over. Og jeg tror, jeg bliver i hvert fald mindet om det, jeg havde i Søborg for også kort tid siden, skulle ud og holde et foredrag. Det var så en onsdag, hvor vi så løb af på Frederiksberg med områdets lokale, hvor vi løb om kap og om Damhussøen. Og jeg havde haft lidt travlt, jeg havde haft det meget med ørerne, og så havde jeg så sagt ja til kræftafdelingen og kommet og holde et foredrag. Og jeg synes, det skulle så være fra klokken 7 til klokken, eller fra klokken 19 til 21. Jeg var ikke super motiveret for at tage ud til det her foredrag. Jeg var helst blevet hjemme og løbet og hygget mig lidt og slappet lidt af. Og jeg bandede lidt i bilen på vejen til Søborg, hvor der var, det tager måske 14 minutter at køre til Søborg fra Frederiksberg maksimum. Og da så kommer der ud og skal til at starte det her foredrag, så kommer der så en fyr op til mig, der hedder Jakob, og hans kone Elisabeth. De var så kørt fra Esbjerg til Søborg for at høre det her foredrag. Og der kan man så sige, der får en dårlig samvittighed. Der tænker jeg, hold da kæft, din skide Rik. Du har siddet og været negativ for at køre ud til de her, den her kræftforening, hvor der måske var 50 mennesker, der er kommet, det vil sige nogen, der har haft sygdomme inde på livet. Jeg sad faktisk i bilen og var en anelse negativ over, jeg skulle derud, og ikke rigtig gad. Og så kom jeg i tanke om de her folk, som der kommer, det med familie, der var kørt fra Esbjerg. Og det giver så stof til eftertank bagefter, og hvor faktisk vi meget tænker på os selv hele tiden, hvor egoistisk man går hen og bliver hele tiden. Og jeg kan garantere for, nu når jeg er ude og holde foredrag i kræftforeninger, så er jeg så topmotiveret fra nu af, når jeg kommer og sætter mig ind i særerne først og møder op med glæde, når jeg har sagt ja til et arrangement. Men altså, som alle de her ting, der sker undervejs, det jeg noterer mig dem, og
det lyder søgt, men det er også med til at gøre mig til et gladere og lykkeligere menneske. Og mange af de der ting, der sker rundt om, det er cykelløb og så videre, og hvis der står noget negativt i pressen, jamen det brænder fuldstændig af på mig. Det rører mig faktisk ikke mere. Men man kan sige, det er også en stor omvæltning, at du er gået fra at være meget egoistisk på den måde, at du netop har valgt cykelsporten og været målrettet på den, og så netop har fravalgt en masse andre ting, til lige pludselig at se dig selv med nogle andre øjne og sige, hov, nu skal jeg også være noget for andre, nu skal jeg egentlig ikke bare, nu er det ikke mig. Selvfølgelig, når man kører cykelløber, som jeg lever før, så skulle man være egoistisk, når man... Og leve sin egen lille boble af... Jeg tror jeg også en del af, når man bliver ældre, så forandrer man sig heldigvis for det. Man tænker ikke, når man er 25, som man gør, når man er ved at være 50 år. Så tænker man ikke på helt samme måde. Der sker nogle ting over i ens hoved. Mange bliver forældre, og jeg tror lige så snart man får børn, så tror jeg også, man kommer et spadestik dybere i ens følelsesliv, og der er nogle andre værdier, der går for ens stille og roligt. Jeg skal ikke sige, at man får et bedre liv at have børn. Jeg tror, mange har også ganske glimrende liv uden at have børn. Det er de så valgt. Men når man får de her børn eller barn, så tror jeg, man begynder at tænke sig lidt om, hvad man laver lige pludselig. Selvfølgelig skal man også have alderen til det. Det kan godt være, at jeg ikke havde været tænkt på samme måde, hvis jeg havde været 17 år som min mor første gang og fået det første barn. Jeg var så 41. Og ikke desto mindre, så sker der nogle ting oven i ens hoved, når man bliver ældre, og man begynder at tænke lidt mere også på sine medmennesker. Og så, jeg måske havde brug for den her ørefin, som jeg så fik i forhold med sygdommen, for at begynde at bekymre lidt mere om andre mennesker. Og jeg tror i starten, jeg følte mig helt skyldig over, jeg havde, ikke skyldig, men jeg var så lettet over, jeg havde overlevet af Jeg følte, altså den støtte, jeg har fået fra læger på hospitalet, sygeplejerske og folk, som jeg ikke kendte, sendte mig mails og breve og sms'er. Der følte jeg var lidt nødt til at hjælpe nogle andre bagefter, og der synes jeg ikke bare, at man kunne sige, nu gider jeg aldrig snakke om kræft mere. Jeg melder mig ud af det her kræftforum, og jeg snakker ikke om det mere. Så på den måde, der synes jeg, der skyldte jeg lidt den anden vej også, og i virkeligheden, der havde jeg simpelthen den sygdom så meget, og jeg har det sådan, det dag, jeg holder op med at tale om sygdommen, så har den vundet, så lang tid jeg er der, så bliver jeg ved med at sprælle mig arm og ben og gøre alt, hvad jeg kan for at bekæmpe den. Den episode, som der på et tidspunkt, der får konstateret kræft, ja, den har været den mest forvirrende periode af mit liv. Den episode, jeg kan huske en episode, der betød meget, rigtig meget, det var, jeg kalder min gode ven, eller jeg var journalist, jeg var cykelrytter, Mogens Jacobsen fra Politikken. Han skrev en mail til mig. Så skrev han, det var to linjer. Han skrev, jeg er ikke noget kristens menneske, men for første gang i mit liv vil jeg bede en bøn. Kontakt mig, hvis jeg kan hjælpe. Det var det. Det tror jeg, det er det sødeste, der nogensinde nogen, der har gjort for mig i hele mit liv. Det var en, der var en god ven, men det var dog ikke en, der var helt inde på livet, men trods alt, han havde fået forstået situationens alvor, og jeg vidste, han var der. Hvis, hvad skal vi sige, det er alvorligt, eller det rigtig kom til at brænde på. Der var timingen, der var koncentreret, så linjer, der sagde mere end 1000 ord. Det kom lige på det rette tidspunkt, og det var det, og nogle ting, man kan huske bagefter. Nu er Mor selvfølgelig journalist, men alligevel, han kunne skrive så noget så præcist på to linjer, som der ligesom forklarede alt. Den blev mærke, det må jeg sige. Ved han det? Ja, det ved han, for jeg printede den selvfølgelig ud og gemte den, som jeg gjorde ved alting. Jeg printede ud og gemmer, og hvad det hedder, og så skrev jeg på et tidspunkt, og så måtte jeg selvfølgelig kontakte Mogens og sige,
Mogens er det ok, at jeg skriver det her en bog, den mail, du skrev dengang, og han kiggede til Mogens og sagde, at det kunne godt få lov til. Han er også meget privat menneske, Mogens, men det ville han gerne lade stå i bogen, og det var sådan set glad for. Netop også, fordi det viser, man taler tit og ofte om, hvad, når folk bliver ramt af kræft, hvad gør man, hvad skal man sige? Det kræver ikke mere. Så lidt skal der til. Jeg kan også godt huske dem, der ikke gjorde noget, jo. Og hvordan har du det med det? Hvad skal vi sige, et par års bitterhed over dem, der ikke gjorde noget, og sidenhen så lærer man så at acceptere, at jeg er for pokker, altså. Hvad har jeg selv gjort i tidens løb for denne blodramte sygdom? Jeg var sandsynligvis heller ikke klogere, og der er nok nogen, der ryger fra i svinget, og stille og roligt så lærer man så at sætte pris på dem, der tilbage. Og dem, som ikke vidste, der var der. Der var nogle folk, der trådte i karakter, man aldrig havde regnet med. Så den mail fra Mogens, der var et par andre tætte venner, eller nære venner, der blev tætte venner bagefter. Så i stedet for at fokusere, hvad skal vi sige, på det mere negative former til, men man synes, der var nogen, der svigtede og røg fra i hele sygdomsforløbet, så gik der et stykke tid, hvor man faktisk satte pris på dem, der blev der, og dem, som der havde venner, som der tog fri fra arbejde, for at hjælpe med at passe min søn, og hjælpe med praktiske ting derhjemme. Og hvad skal vi sige, det er det, jeg ser i dag.